Hvor er I på vej hen? Radius 25 er lige ved hånden og viser dig vejen til din næste oplevelse inden for din radius af 25 km i fugleflugt. Start din Radius 25, tryk på OK, og din Radius 25 beregnes. Du kan nu vælge din næste oplevelse. Eller du kan gå tilbage til forsiden og se, hvad der sker lige nu nær dig. Vælg oplevelse og tryk på rutevejledningen. Du er nu på vej. Radius 25 er vejen til din næste oplevelse. God tur!